Jeg blev inspireret, da jeg kom hertil. Da der var en sang, jeg havde fik lyst til at synge. Det er fantastisk. Og jeg vil være meget overrasket, hvis jeg har noget på hovedet, hår på hovedet, når den her koncert er forbi. Sådan som det blæser heroppe. Nå, men jeg vil i hvert fald gerne synge La Mer for jer. Ikke den af Debussy, for det er et klaverstykke, men den, som Charles Trenet sang i gamle dage. To H.C. Andersen sange, eller digte, dem han skrev, da han blev forelsket i Riborg Fugt ved den Fugtske gård i Forborg. Det var hans største og første kærlighed. Og han skrev i det hele 8 digte, 4 af dem satte Grieg i musik, og 2 af dem skal I have lov til at høre. Det var faktisk sådan, at Grieg, han gav dem til H.C. Andersen. De her digte. Og den ene, den hedder Jeg elsker dig, og den er vanvittigt kort, og den synger Helle. Og så er der 2 brune øjne, den er noget længere, så den synger jeg. Fordi det vil jeg gerne. Men du må gerne synge den 2 gange, hvis du vil. Ja, syng den 2 gange. Så bliver den lige så lang som min. Det blæste lige væk. Det blæste lige væk. Jeg elsker dig.
Fantastisk. Fantastisk. Så synger jeg To brune. Er det rigtigt? Ja, det er rigtigt. Ja, To brune øjne. Nu skal vi have en vidunderlig arie fra operaen La Bohème. En af de mest fantastiske operaer, der overhovedet er skrevet. Og det er Helle, der skal synge den. Der er en letlevende pige i den her opera, som snører alle mænd. Og hun har fundet sig en rig elsker, men det har hun kun for at gøre Marcello, maleren, jaloux. Så, og det bliver han. Så her kommer Quando Men Vuoi.